God aften. Jeg tror simpelthen, at jeg er nødt til at stoppe med at køre den der. Fordi hvis det er 20 kroner om dagen eller sådan noget. Det er 600 kroner om måneden, og det er jo så 2.000 i kvartaler. Hvis det koster 20-30 kroner om dagen, så tror jeg, at jeg er nødt til at droppe det. Det er bare en kold lejlighed, den her. Nødt til at pakke den væk, og så må jeg bare gå og småfryse. Fordi jeg har altså ikke 1000 kroner om måneden til at køre varmluftblæser, og jeg skal ikke have sådan en kæmpe elregning på 2-3.000. Så nu har jeg kørt den 20 timer eller sådan noget. Så jeg har brugt 200-300 kroner i strøm på den der. Det er fint nok, så jeg tror vi stopper der og pakker den væk. Den er dejlig med sådan noget luft. Men jeg må pakke den væk. Jeg kan ikke engang huske, hvor den lå hen. Den lå op i skabet et eller andet sted her. Jeg må lige finde ud af, hvad for skab det var. Ja, jeg ved ikke, hvor lå den. Ligger den bare deroppe. Så jeg går lige ind og henter den. Den er faktisk lidt varm. Jeg tror lige, at den må køle ned. Jeg vil ikke sætte den ind i skabet sådan her. Den er jo brændende varm her. Så må lige vente, 10 minutter til. Så laver jeg en video mere.